Ja. Det er dit manuskript, det her. Det er kun på 60 sider, så jeg vil vende tilbage til det. Jeg var her i formiddags til en anden prioriteringsdebat, hvor blandt andet Poul deltog, og den diskussion, det var en vældig spændende diskussion, men man diskuterede mange andre ting end prioritering. Og altså, det er også en af mine pointer i dag, når vi diskuterer prioritering i Danmark, så vi ikke altid sådan helt skarpe på, hvad vi egentlig mener med prioritering. Jeg mener, at der er tre ord, der overlapper. Der er formentlig flere, men det er sådan lige dem, jeg kunne komme på. Der er den egentlige prioritering, og det er for mig at se, det at vælge til og vælge fra efter et sæt af principper og et sæt af værdier. Men med vægt på det der med, at man sådan mere principielt vælger noget fra eller til. Så er der noget, man kan kalde rationering. Det er ikke kaffemærker og sådan noget. Det er der nok ikke så mange af jer, der kan huske, men det er sådan noget, man havde under og efter krigen. Men det er jo i virkeligheden, det er læger og andre sundhedspersoner, men også administrative og politikere indimellem, at måle ud i de rette portioner. Og så er der det tredje ord i det her sæt af overlappende ord, det er effektivisering. Altså det at bruge ressourcerne bedst muligt, at identificere spild og identificere de nytteløse behandlinger og fjerne dem. Og i det hele taget gøre det, vi gør, mere effektivt og fjerne spildet. Der er jo en tvivl om, at når man sådan ser på de tre ord, så vil vi helst gøre så meget som muligt på effektiviseringsbanen. Og så først, når det ikke længere er nok, gå over til prioritering og måske rationering. Rationering ligger lidt mellem prioritering og effektivisering. Jeg mener faktisk allerede i dag, at der sker meget på alle tre områder, og jeg mener faktisk også i dag, at der sker rigtig meget prioriteringsarbejde, både på det politiske overordnede niveau og på et klinisk niveau. Altså en stor del af lægearbejdet og sygeplejerskernes arbejde og andre sundhedsprofessionelle, det er jo i det daglige møde med patienterne at foretage prioriteringer. Hvad skal man gøre først, og hvad skal man gøre senere, osv. Når vi i Danmark i mange år kunne holde sundhedsudgifterne på sådan et rimelig konstant niveau i forhold til bruttonationalproduktet, og det var faktisk det eneste land, der kunne i rigtig mange år, så er det jo også et udtryk for, at vi faktisk kunne prioritere. Når vi i Danmark, hvor vi op gennem 90'erne oplevede af vores overlevelse, sakket bagefter i forhold til andre lande, så var det jo en politisk prioritering, der man så i slutningen af 90'erne op gennem nullerne sagde, vi vil opprioritere hjerteområdet og derefter kræftområdet, fordi det er det, folk dør af. Og det gik så ud over nogle andre områder, men det var dog udtryk for en prioritering, som jeg ikke har hørt ret meget modstand imod i den danske befolkning. At der kom forrang til hjerteområdet og til kræftområdet, og nu er der så også begyndt at blive plads til de andre områder. Så udgangspunktet for mig vil være, at vi prioriterer faktisk allerede. Det jeg vil snakke om nu, det er for ligesom at sætte det lidt på spidsen og få noget ind om økonomisk prioritering, for jeg så blev bedt om, og det er jo nok fordi jeg er nationaløkonom eller har været det engang, det at foretage tilvalg og fravalg efter økonomiske kriterier, eller rettere efter også økonomiske kriterier, fordi økonomiske kriterier står aldrig alene. For at sige det lige ud, det er simpelthen, at man vælger noget fra, fordi det er for dyrt. Det er jo begyndt på i nogle lande at institutionalisere. Den institution i England, der hedder NICE, National Institute of Clinical Excellence, hedder den. Den laver rigtig mange ting, men den laver blandt andet også omkostningseffektundersøgelser, hvor man får nye lægemidler og andre medicinske interventioner, prøver at beregne omkostninger per vundet leveår, eller omkostninger per vundet kvalitetsjusterede leveår. Altså det, der som meget teknokratisk hedder cost per quality. Det er en terminologi, som man også i dag hører engelske politikere bruge, cost per quality. Og det er ligesom blevet accepteret. Det er meget sjældent at høre danske politikere sige cost per quality. Og det kan også være, fordi vi har ikke rigtig noget godt dansk ord for det. Men det lyder også vældig teknokratisk. Men altså for at give et eksempel. Et nyt kræftlægemiddel godkendes af EMA, altså det er den institution inden for EU, der fagligt godkender markedsføring af nye lægemidler. Det vil sige, at det er sikkert, og der er dokumenteret en eller anden form for virkning. I det her tilfælde der er der dokumenteret en lille, men statistisk signifikant effekt på overlevelse hos de her kræftpatienter. Den er koncentreret om de ca. 30% af kræftpatienterne ud af dem, der får det, hvor der kan registreres respons. Sådan er det ofte med kræftlægemidler. Det kan så give en eller anden, det kan man omregne til en eller anden median forlængelse i levetiden på 2-3-4 måneder.
Det her det er et lidt hypotetisk eksempel, men det er faktisk noget, vi oplever tit, både i Danmark og i andre lande. I NICE har de så gennemført en cost-effectiveness-analyse, der viser en kost per brolle på ca. 35.000 pund, det vil sige ca. 320.000 kroner per brolle. Hvis det her havde været et lægemiddel til for eksempel patienter, der lider af skizofreni eller en lungesygdom, så ville NICE ikke have udstedt en såkaldt rekommendation. Og i England er det sådan, at hvis NICE ikke har udstedt en rekommendation, så må lægerne godt udskrive og bruge den her medicin på sygehusene, men så skal de efterfølgende sende en skriftlig redegørelse til det, der svarer til Sundhedsstyrelsen i England. Og det betyder for praktiske formål, at lægemidler i England, hvor der ikke er udstedt rekommendation, det bliver brugt meget, meget let. Så det er de facto et fravalg. Men i sådan en rent juridisk forstand er det ikke et fravalg, men de facto er det et fravalg. I England er det sådan, at de har vedtaget, at for præcis kræftsygdomme, der gælder nogle højere grænseværdier på kost per bolle, for at udstede rekommendation. Så lige præcis fordi det er kræftlægemiddel, bliver det rekommenderet, selvom det har en ret høj omkostning per bolle, havde det været andre lægemidler, havde det ikke gjort det. Så de laver faktisk en anbefaling. Og så er spørgsmålet, skal vi have sådan en model i Danmark? I det her tilfælde førte det til rekommendation, altså et tilvalg, men det kunne jo i princippet have medført et fravalg, og det gør den ind imellem. Jeg skal ikke kunne svare på, om vi skal gøre sådan. Altså det må være nogle politikere og nogle lægelige fagpersoner og andre, der må træffe det valg. Jeg kan godt indrømme, at som borger og også lidt som økonom, kan jeg have nogle forbehold for at lave en så mekanistisk prioriteringsmodel i Danmark. Og det er ikke fordi, jeg ikke synes, man skal indgå økonomi, men det bliver meget mekanistisk. Og jeg vil også sige, at de her undersøgelser, de her omkostningseffektundersøgelser, og jeg har lavet dem i Danmark siden 1984, de er jo også omgivet af en vis usikkerhed. Når økonomerne kommer med deres kronetal, så er det jo ikke sådan, at det er helt eksakt viden, men det er jo en viden, der bygger oven på en klinisk og epidemiologisk viden, som allerede er usikker. Så hvad er alternativet til sådan en model? Så en lidt mindre skarp økonomisk prioritering end den, de har i England. Det synes jeg faktisk, der skal vi gå tilbage til det der ord med rationering. Altså i stedet for principielt at vælge til eller vælge fra, så skal vi lade læger og politikere og administrativt personale mødes og så foretage en rationering. Og det er jo det, vi i virkeligheden gør i dag i regi af RAIS og PRIS og alle mulige institutioner. Samtidig har jeg lidt på fornemmelsen, at man har fået det spredt ud på for mange institutioner, men det er i princippet det, man gør. Man aftaler med de relevante speciallæger, hvad skal kriterierne for anvendelse af det her lægemiddel, sådan at man maksimerer sandsynligheden for, at det er de rigtige patienter, der får det her lægemiddel, således at det er primært de 30%, der faktisk responderer på det. Man forhandler sig så at sige frem, og det sker jo både nationalt og regionalt i de regionale RADS, altså rådet, det her har et forfærdeligt navn, det her RADS, men det er jo rådet for anvendelse af dyr sygehusmedicin. Og i dag er det også blevet udbredt til at være andre teknologier, men det var jo primært de meget, meget dyre kræftlægemidler og gigtlægemidler, som begyndte at komme for 10 år siden. Målet er at finde frem til præcis de patienter, hvor lægemidlet virker, og som giver gavn til patienterne. Samtidig kan det også blive indlejret i nogle guidelines, altså kliniske retningslinjer. Den model kan jeg godt lide, og den synes jeg, vi skal udbygge, hvis vi vil gøre mere ud af prioritering. Jeg vil ikke udelukke, at der kan fremkomme en situation i Danmark, hvor et lægemiddel godkendes i EMA med så høj en pris, at det vil koste flere millioner per bolle. Altså det har vi set lidt til sklerosepatienter faktisk. Og der vil jeg ikke udelukke, at den situation kan opstå, hvor nogle politikere må sige, det er simpelthen for dyrt, det vil vi ikke bruge skatteborgernes penge til. Jeg kan lidt frygte, hvad konsekvensen af sådan en beslutning så vil være. Men det betyder, at jeg, fordi jeg har en pensionsopsparing, jeg har et hus med friværdi, jeg kan tage lån i det, jeg kan realisere min pensionsopsparing, og så kan jeg selv finansiere det. Det vil der måske være nogen, der bor i Herlev, der ikke kan. Altså der vil jo opstå sådan nogle situationer. Men jeg vil ikke udelukke, at vi kan komme i den situation. Det jeg gerne vil tilføje til den danske rationeringsmodel, det er lidt mere viden, lidt flere data på specielt to punkter. Jeg synes i Danmark, også i RADS, også i KRIS og andre forer, hvor man træffer de her beslutninger, at man ved for lidt om økonomikonsekvenserne. En ting er, at
lave nogle analyser, der viser, hvad koster det at introducere sådan en behandling, for så vidt også, hvad koster det ikke at introducere sådan en behandling, eller at udregne de her omkostninger per effektenhed. Det betyder jo ikke, at man slavisk så laver beslutninger efter, men det er godt både for lægerne og for politikerne og det administrative personale at kende de her data, så man i et eller andet omfang, som kan være forskellig fra situation til situation, at tage det med i den endelige beslutning. Og det, de data synes jeg, vi har for få af i Danmark. Og der kunne jeg godt se en eller anden institutionel enhed, jeg synes ikke, den skal hedde Prioriteringsinstitut, men der kunne jeg godt se, at der kunne være en opgave for et institut. Det kunne også placeres i KORA eller andre eksisterende regier. Det andet, det er borgerdata, kalder jeg det, eller patientdata. Det er, hvad er patienternes præferencer? Det er ikke altid, at patienternes præferencer for f.eks. overlevelse eller bivirkninger osv. falder sammen med lægernes eller politikernes præferencer. Og de data ved vi også for lidt om, så vi kan få lidt mere ind om, hvad er egentlig nyttevirkningen for den enkelte borger. Når jeg ser mig lidt rundt i landene omkring os, og ser, hvor kan vi lade os inspirere fra dem. Og det skal vi gøre af to grunde, dels for at hente inspirationen, men jo også fordi, hvis vi beslutter i Danmark og prøver at gøre prioriteringer og rationeringer i Danmark lidt mere evidensbaseret, så skal vi heller ikke være blinde for, at det koster mange penge at skabe den her evidens. Altså i NICE, de har et budget på cirka 500 millioner kroner. Jeg kan ikke lige se for mig, at i Danmark har råd til at bruge 500 millioner. Jeg ser ikke lige for mig i Danmark, at der ligger 500 millioner kroner frit flyvende i stedet til at blive brugt til det her. Så hvis vi vil lave det her i et lille land, skal en del af arbejdet bestå i at oversætte store landes analyser til dansk. Det er ikke kun en sproglig oversættelse, det er jo også en oversættelse til det danske forhold. Og det andet det er, at vi simpelthen kan se på forskellige måder. Der giver bedre lige den model, man har i Tyskland. Der har det der svarer til lidt til NICE. I Tyskland det hedder EQIP. Det er Institut for Kvalitet og så et eller andet tysk ord for kostefektivitet, som jeg ikke kan huske, hvad er. Det hedder EQIP. I modsætning til NICE, så er det ikke en myndighed. Det er en uvildig, i princippet privat, men offentligt finansieret enhed, der producerer kliniske retningslinjer, forskellige kvalitetsmodeller og økonomiske analyser og data. Og det, der er målet for EQIP i Tyskland, det er, at de analyser, de producerer, skal have så høj faglig standard, at det er det, der giver dem autoritet. Det er det, der giver deres data autoritet, og ikke en formel politisk myndighed. Hvis vi vil lave sådan noget i Danmark, hvis vi skal systematisere det, bliver bedre lige, at vi bruger den tyske model og ikke har en eller anden form for institution, der også er myndighed, for så synes jeg, at vi blander to forskellige opgaver, og jeg kan ikke se, hvordan vi skal gøre det i et regionalt politisk styre, som vi har i Danmark i modsætning til England. Så det skal være min slutreplik. Det er, hvis vi vil systematisere det her, er der modeller fra andre lande, der producerer de her analyser og bruger dem på en måde, så det indgår i allerede eksisterende beslutningsfora og ikke er beslutningerne i sig selv. Tak skal jeg have. Tak til Jes. Er der lige nogle korte spørgsmål til Jes, inden vi går videre til oplæg fra Line? Ja, ja jeg har et, det er jo meget kynisk at se tingene fra en økonomisk synsvinkel. Så tænker jeg på, har du lavet beregninger på, om et lægemiddel er værd at investere i, så længe at personen er sygemeldt, så får de jo ingen penge til samfundet, men betaler de skat lynhurtigt efter, eller bliver kureret hurtigt efter, ja, så er det til fordel for det samfundet. Altså, for at se fra en politikers synspunkt, så er det jo set ud fra vores samfundsøkonomi, at hvad har vi råd til, og hvad har vi ikke råd til. Og så træffer man en prioritering derfra. Og så er man så set ligeglad med menneskelige effekter og andet andet. Men hvis man skal holde sig ud fra den rette vej der, om med kynismen og økonomien, har man så lavet sådan en beregning? Men altså, man har jo i dag stort set... Man har jo stort set lavet beregninger for hvad som helst. Men økonomi er jo kynisk i den forstand, som du siger. Fordi det er vores opgave helt nøgternt at udregne nogle økonomiske konsekvenser, som vi så kan give til de egentlige beslutningstagere. Det kan være politikere, det kan være læger, det kan være andre sundhedsprofessionelle. Og så må de jo veje økonomien ind. Men ligesom du laver økonomiske kalkyler, hvis du skal købe et hus eller træffe en eller anden beslutning, der kan have økonomiske konsekvenser,
så er vi jo nødt til både at tage de lidt sjove ting og også de lidt kyniske ting. Ja, der er jo nogle, jeg giver dig et eksempel. Der sidder måske 200 mennesker, der skal transplanteres. Den ene er 65, og den anden er 35. Ham der er 35, han har stadigvæk et liv foran sig med familie og indtjening. Der kan også være en kynisk beregning der. Og hvis man ender derhenne, hvor økonomien afgør frem for retten til liv, så har man alvorlige etiske. Det har man. Det ligger jo i begrebet bolle. Altså, ja. Alt andet lige, hvis du nyretransporterer en 35-årig, og det går godt i forhold til en 65-årig, så producerer du for samme intervention og måske samme investering flere bolle. Yes. Og det indgår i det, og så må politikerne jo så vurdere, kan vi leve med det? Hvis de ikke kan det, hvis de siger, et liv er et liv, i stedet for en bolle er en bolle, fordi det er to forskellige ting. Så må politikerne jo sige til os, så må I lave jeres økonomiske regnestykke efter det. Og så er det kost per liv, og ikke kost per bolle. Ja.